Boys, jeg har simpelthen gjort det igen. Ja, jeg har igen spillet Foot Champions i en hel weekend, hvor jeg næsten har spillet alle kampe færdige. Jeg gjorde det altså, for jeg startede med nogle uger siden, hvor jeg spillede sådan en halv weekend færdig. Så weekenden efter, eller tror jeg to weekender efter, der spillede jeg hele weekenden færdig. Og igen den her weekend har jeg altså også igen næsten spillet hele weekenden færdig. Vi skal selvfølgelig derfor i videoen i dag have et lille recap omkring, hvordan det er gået mig. Og så kommer min rewards også ud på kanalen i morgen, tænker jeg. Så inden vi går i gang med selve at vise nogle highlights fra kampen, så skal jeg selvfølgelig vise jer mit hold. Det er altså sådan her. Jeg ikke stillet op, men sådan det startede ud i hvert fald. Vi har Ruffier, ham fik jeg blandt andet i min rewards fra sidste uge. På mål så kører vi Cancelo, Laporte, Kimpembe. Her vil jeg måske gerne opgradere at have en spiller som Lenglet, eller måske endda Varane, men altså okay, det er der selvfølgelig lang vej til. Kimpembe har gjort det fint, vi har selvfølgelig, men de venstreback sindssyge spillere. Så kører vi Martial, Alan, Khedira, Insigne, Nainggolan på midtbanen der, så selvfølgelig Lautaro Martinez op foran. Det er selvfølgelig ikke sådan her, jeg stiller op in-game. Jeg laver den selvfølgelig om, og det er det, vi skal kigge på her med det samme. Jeg viser ikke nogen brugerdefinerede taktikker sidste gang, jeg lavede en recap-video, og det er simpelthen, fordi jeg slet ikke brugte brugerdefinerede taktikker. Den her gang har jeg valgt at gøre det, og jeg vil gerne med indrømme, at det har gjort sin forskel. Først og fremmest vil jeg selvfølgelig vise jer den opstilling, jeg kørte med. Hvis vi lige går over i min normale slagplan, det var den her defensiv her. Så starter vi altså som sagt bare lige ud med opstillingen her. Vi kører altså igen forsvar selvfølgelig det samme. Så kører vi Sami Khedira på defensive bet, Alan og Nainggolan inforn på de to CM. Insigne offensive bet, og så kørte vi altså Martial og Martinez op foran på angriberne. Og boy, hvor har det været et lunt angreb at have. Så vi kigger lige hurtigt på taktikken her. Jeg vil også komme ind på igen, hvorfor jeg valgte den her taktik, fordi ja, det er nok ikke nogen overraskelse, at det er sådan her, jeg vælger at spille. Altså stå dybt eller drop back, og så, dybde på en. Ja, det er bullshit. Ja, det er et lort, at FIFA 20 skal spille sådan. Men problemet er bare, at igen, jeg kommer ind på det, når vi kommer ind til kampene. Men lige så snart jeg skiftede, fordi jeg spillede ikke med de her instrukser til at starte med. Men lige så snart jeg skiftede de her instrukser her, ikke? Der gik det så meget bedre for mig. Altså, det var insane. Så det er derfor, problemet er bare, at man er nødt til at gøre det. Det var altså sådan her, som sagt, stå dybt, bredden sådan bare på en 4, dybden selvfølgelig helt ned på en. Det skal bare være sådan defensivt som overhovedet muligt. Balanceret offensiv stil, okay bredde, nogle spillere i feltet, der er så selvfølgelig hjørnspark og frispark, har jeg heller ikke nogen spillere i feltet på. Mest af alt, fordi jeg er pisse træt af, at når man bruger hjørnspark, når man laver hjørnspark normalt, og hvis den står sådan her eller sådan noget her, så jeg tror, det er det, den står på normalt, så kører din modstander kontra hver eneste gang. Vi kan se her, instruktionerne hurtigt, der er ikke noget sådan specielt. Jeg har selvfølgelig sat den på kontrolleret bolderobringer, det kan jeg godt lide, det føler jeg mig mest sikker med, i hvert fald på min defensive spillere. Og så har jeg altså sat den på, at både Cancelo og Mendy skulle blive tilbage. Det var også et problem, jeg oplevede i starten af kampene, hvor de to spillere, jamen, der var så mange mål, jeg lukkede ind på kontraangreb, hvor Cancelo og Mendy var. Jeg vidste ikke, hvor fanden de var. De var åbenbart bare helt op at spille offensiv med, eller sådan noget der. Det var jeg simpelthen træt af, derfor satte jeg mig på det her igen. Ja, bullshit, men jeg var nødt til det. Ellers er der ikke sådan rigtig noget specielt, jeg har sat dem på her. Jeg prøvede at lege lidt med det. Jeg er ikke sådan helt sikker på det. Jeg har sat Insigne til at blive fremme, og det har jeg simpelthen gjort af den grund alene, at han har en rigtig lav stamina, så han bliver lynhurtigt træt, hvis han skal løbe frem og tilbage. Så det er fint nok bare at have ham op foran. Han bliver fremme ligegyldigt hvad, også fordi så kan jeg køre nogle kontra en gang imellem. Ellers så var der altså igen. Jeg går ikke så meget op i det her, fordi jeg synes godt nok, det er meget svært at finde ud af nogle gange. Jeg har prøvet lidt på det, men ja, sådan er det. Men ja, det er så holdet sådan set. Ruffier har jeg været virkelig glad for, han har gjort det godt. Generelt har forsvaret været så sindssygt. Jeg har selvfølgelig smidt et anker på Laporte, og den mand, han er så gal med det forsvar. Han er sindssyg. Altså, der er ikke nogen, der kommer igennem ham. Han takler legit alt. Ham har jeg været sindssygt tilfreds med at have på centerbakken der. Og generelt hele forsvaret, som sagt, har været en stor fornøjelse at spille med. Men de er sindssygt. Cancelo er rigtig god. Kimpembe er det svageste led, men han har stadigvæk været god. Altså, det er ikke, fordi han har været dårlig overhovedet. Men igen, hvis jeg havde penge til sådan en Lenglet, eller måske endda en Umtiti, Varane. Jeg overvejede faktisk også Lucas Hernandez fra Bayern på et tidspunkt, og så bare køre ham på 8 kemi. Men Kimpembe har gjort det fint. Men selvfølgelig er det en spiller, der skal opgraderes, hvis muligt. Alan var sådan okay. Det eneste, der irriterer mig lidt, er, at han er så skide lav. 175 cm er virkelig ikke godt, fordi nogle gange, så vinder han bare ikke bolden i de hostesdueller der. Det er lidt ærgerligt. Insigne har jeg været okay tilfreds med.
Jeg tror måske, jeg havde forventet lidt mere for en spiller, jeg alligevel gav 50 kuffer, men han har ikke været dårlig. Det er slet ikke det. Nainggolan har været et beast. Kæmpe monster her på midtbanen. Stor fan. Der er ikke så meget at sige til det ellers. Sami Khedira har været den åbenlyse svaghed. Han har virkelig været den ringeste spiller på holdet, og det kan man selvfølgelig også let forvente med et 3-fish-rated kort. Altså, det er ikke fordi, det ser monster godt ud. Altså, jeg kan fortælle jer, hvis jeg havde en Prime BR dernede, så tror jeg, jeg havde vundet mange flere kampe i hvert fald, men ja, det kan man jo altid sidde og sige. Det kunne jeg sige om alle positioner på holdet. Men Khedira er klart den dårligste spiller på mit hold. Sådan er det. Vi kører altså Martial og Lautaro Martinez op foran. Sindssygt farlig duo. Der stats ser lidt skuffet ud, men det er fordi, jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg tror, der var nogle kampe, hvor jeg faktisk nærmest ikke spillede dem færdigt. Derfor ser deres rekord ikke så god ud igen. Men altså, de har været fine op foran. Ikke så meget der. Du kan selvfølgelig få et langt bedre angreb, men jeg har været okay tilfreds med det. Martial hurtigt sparker rigtig meget ind. Martinez, han er både fysisk og heller ikke den langsomste. Og så er han generelt rigtig, rigtig farlig inden foran målet. Så det er altså holdet. Det har jeg sikkert brugt alt for lang tid på at fortælle om allerede. Igen, jeg er ikke vant til at lave de her recap-videoer her. Så nu prøver jeg bare frem. Og hvis I synes derude, at Krause, det er sgu ikke så fedt, vi vil ikke se på det hold i så lang tid, lad mig endelig høre, hvad jeg kan gøre bedre, helt seriøst, fordi jeg tager rigtig gerne imod kritik. Så vi hopper altså ind i det her. Den allerførste kamp, jeg spiller, står vi altså over for sådan et hold her. Ganske fint hold, lidt hybrid mellem noget Premier League og noget Liga. Også lige en enkelt højreback dernede, Malquid fra Napoli. Men ja, det bliver spændende. Starter op her med holdet. Jeg er virkelig excited her for at spille med holdet. Der skal faktisk gå en hel halvleg før vi kommer på 1-0 her. Insigne med målet her. Og efter det, så føler jeg mig faktisk godt tilpas, fordi igen, det der med det nyt hold og så videre, der er store forventninger til det, det var lidt svært at spille med, men da vi først kommer på 1-0, så sidder vi på det fuldstændig, kommer også på 2-0 her, godt spillet, lille sweaty mål ind til Martial, der skal selvfølgelig også være plads til, og vi kommer altså også på 3-0 her, vil jeg gerne afsløre allerede, lidt heldigt mål der, men altså, ja, det var ikke afgørende som sådan, vi var jo foran 2-0, der var meget kort tid tilbage, så det var fint nok. Starter altså ud, som sagt, med en 3-0-sejr her. Rigtig, rigtig, rigtig positivt at se. Og vi sad, som sagt, fuldstændig på den. Specielt efter, vi kom foran 1-0. Så var der ikke noget at komme efter. Vi hopper altså ind i det her. Det er så den anden kamp. Vi er 1-0 på det her tidspunkt her. Møder et hold her igen. Rimelig fornuftigt hold. Ikke så meget at komme efter der. Vi kommer dog desværre rigtig, rigtig dårligt ud til anden halvleg her efter 0-0 her. Utroligt heldigt mål i modstander. Scoret til 1-0 her selvfølgelig. Sådan er det. Kommer altså bagud 1-0, og nu er det altså os, der skal til at svare tilbage her. Det gør vi altså også her. Allan, rigtig fint, spiller den frem til Martinez her. Martial er det. Lille fint spil på kanten af feltet her, og nyd lige den der afslutning fra Allan. Han banker den simpelthen bare ind i netmasken der. 1-1 kommer vi på, og vi går altså i forlænget spilletid, hvor det er os, der ligger farten fra start af her. 5 minutter spillet, og Allan igen på pletten, og sparker den altså ind til 2-1 til os her lige pludselig. Og her sidder jeg og tror, fedt, vi får sejren her, vi tager den med, prøv at se endda. Han vil modstand have Jørgensbak her, næsten 2 minutters overtid spillet. Vi er lige ved at hive sejren hjem og kan gå 2-0. Og hvad der sker der, det forstår jeg simpelthen ikke. Mine spillere, de er for retarded til at tackle. Score til 2-2, og vi går altså desværre ud i en straffesparks konkurrence. Jeg kommer ikke til at tage hele straffesparks konkurrencen med, fordi så bliver videoen for lang. Men jeg brænder. Vi taber desværre. Så jeg går allerede 1-1 her, taber min første kamp på straffespark. Så her var det sådan lidt, ja, det skal nok blive en fed weekend, ikke? Jeg har jo så bare ikke lige taget holdet med, som vi møder i tredje kamp her. Oh well, igen, vi var på 1-1 her. Går ind i den tredje kamp. Kommer altså foran 1-0 her. Det er godt, vi får svaret igen i anden halvleg. Her efter vi, ja, igen, nederen kamp og tab før på straffesparkskonkurrence. Sådan er det. Jeg keder ikke lige at have hele straffesparkskonkurrencen med. Hvis I gerne vil se det fremover, så lad mig høre det i hvert fald. Men i hvert fald her, vi fortsætter det gode spil. Skal ind her, Lautaro Martinez. Finder Allan, men får desværre ikke scoret. Og så kan vi se her, det var det, jeg snakkede om før. Igen, på det tidspunkt har jeg ikke lavet de her custom tactics her. Og prøv at se, hvor er Cancelo henne her. Min modstander får lov til at køre kontra her. Spillerne altså ind og scorer til 2-1. Virkelig, virkelig frustrerende mål. Eller scorer til 1-1, undskyld. Virkelig, virkelig frustrerende mål at lukke ind her. Og vi er altså i overtiden igen os, der lægger pres på her, om vi kan komme op og score et mål her. Jeg ved ikke helt, jeg føler ikke, det er den rigtige beslutning, jeg tager med Nainggolan der. Sådan er det. Men igen, prøv at se her, det er det samme problem igen. Hvad sker der? Hvor er Cancelo hen? Hvad laver han? Igen er det min forsvarsspiller. Der er en, ja, 2-2 situation her. At han så kommer igennem der, det er så, hvad det er. Vi så ikke får den blokeret. Okay, sådan er det. Men igen, vi taber simpelthen
2-1 her i overtiden igen, så vi går 1-2 nu, og det her, I kan se, jeg går direkte ind og siger, okay, jeg gider ikke mere, jeg magter det ikke. Vi går stort dybt, og jeg går også ind og ændre, custom tactics på spillerne, altså det der med, at Laporte, eller ikke Laporte, at Cancelo og Mendy, de skal blive tilbage, sender jeg i angreb. Det var simpelthen på baggrund af den der kamp der, hvor jeg taber 2-1 på to kontraangreb, hvor den ene af dem skulle min modstander i 90-20 minutter. Det vil så sige, at jeg er 1-2 nu. Jeg har tabt på straffespark, hvor min modstander scorede i det aller sidste minut, og jeg har tabt 2-1, hvor min modstander scorede i aller sidste minut. Så det var fedt, men jeg laver ændringerne her, som sagt, og vi kan bare se fra starten af allerede her. Ja, der var spillet, hvad var det, 5 minutter, da vi scorede til 1-0, spillet en gang i kvarter, vi scorede til 2-0 her, og igen så sidder jeg og føler, okay, fedt, nu har jeg måske fundet noget, der fungerer. Og igen, prøv lige efter en halv time spillet her, prøv lige at nyde den der kasse her fra Nainggolan. Det er altså det, han kan. Der er kanten af feltet, smækker den op i krogen, bum. Ikke så meget at komme efter der. Kommer på 3-0, og vi er flyvende nu. Fuldstændig flyvende. Ikke engang halvleg her, og igen er det altså os, der skaber en chance her. Martinez aner sig ikke, hvordan han kommer igennem der, men altså, hey, vi scorer til 4-0. Vi vinder altså kampen fuldstændig komfortabelt der, og nu er vi så gået 2-2 her. Og igen, det er så vigtigt at se, at når jeg rent faktisk går ind og vælger at bruge tid på at sætte de her custom tactics, custom formation osv., eller ikke custom formation, custom tactics, så virker det faktisk, som det skal. Så det var virkelig, virkelig positivt. Så jeg er altså 2-2 nu. Det, der sker, det er, at vi vinder den næste, så vi går 3-2, og vi vinder ovenikøbet den bagefter os. Meget tæt kamp, hvor vi går, 4-2, vi går også 5-2, så man simpelthen, vi kommer på en fuldstændig streak her. Igen, jeg viser bare billederne af, hvor vi vinder basically. Meget heldig, at vi vinder den her kamp, hvor vi går 6-2. Og så går vi altså desværre til sidst 6-3 her. Vi taber altså en kamp meget fortjent dog. 6-3 var vi altså på, så igen, efter jeg var 1-2, så kommer jeg op på 6-2 lige pludselig. Og så, ja, igen, taber en kamp selvfølgelig, men stadigvæk virkelig, virkelig positivt. 6-2 efter de første 8 kampe. Det var jeg personligt, eller hvad er det, jeg siger? 6-3. Var jeg virkelig, virkelig, virkelig positiv med, selv efter de første 9 kampe af det så. Vi hopper altså ind her, ser om vi kan få en sejr i den 10. kamp. Kommer godt ud, Lorenzo Insigne gør det til 1-0 her. Alan vinder bolden, spiller den videre til Insigne, ligger den altså på tværs her til Martinez, som gør det til 2-0 her. Og igen, vi er flyvende, efter vi lige har tabt den kamp, så det er altid farligt, fordi det er der, det kan gå galt. Det er der, man kan gå hen og tabe mange kampe i streg lige pludselig, men det gør vi altså bare slet ikke her. Vi bliver bare ved og ved og ved med at køre på her. Lautaro Martinez, prøv lige nydelig den der herreaflevering der til Martial. Kommer altså på 3-0, og min modstander, ja, han ragequitter så, og vi vinder altså 3-0 her. Så vi kommer altså på 7-3 igen. Vores rekord er for de første 10 kampe, som er virkelig, virkelig godt resultat, synes jeg personligt. Igen, jeg ved godt, ja, okay, at det måske ikke er det bedste for mange, men for mig synes jeg, det er virkelig godt. Også, det er et step up i forhold til min sidste weekend, hvor jeg gik 4-6 efter de første 10 kampe. Så ja, igen, her kommer jeg så bare fuldstændig på en roll. Vi hopper ind i den 11. kamp her. Lorenzo Insigne finder den til Martial, og her er vi så rigtig heldige med at score til 1-0. Lautaro Martinez, der opstarter en løsbold der, som mål man giver, kommer på 1-0, og vi fortsætter altså presset Nainggolan igen. Bold i dybden prøver han. Han vinder den dog igen, og det er altså det, han kan. Nainggolan her. Kæmpe respekt til ham for det. Ligger den på tværs til Alan, der ligger den på tværs til Lautaro Martinez, der scorer sit andet mål i kampen, kommer altså på 2-0 her. Vi skal ind i anden halvleg, før det også der bliver farlig igen. Unødvendige afleveringer, vi prøver på. Det er Martial. Han tænker, okay, hvad du er, fuck it, tager det egen hand her. Jeg kan se, målmanden rykker sig, laver en lille fix trackback og gør det til 3-0 her. Og ligesom lige før, så ragequitter vores modstander. Altså så 2 ragequits i streg, og vi er nu på 8 sejre. 8-3 står den altså på nu, og vi kører altså bare alt over, vi møder lige nu. Og det gør vi altså også i den næste kamp her. Det er vores 12. kamp, det her. Ja, det er lidt svært at følge med. Martial her ligger den af til Nainggolan. Får den igen. Martial ligger den i dybden til Lautaro Martinez. Og den der afslutning, altså, det er bare kynisk, som det overhovedet kan være. Det er rigtig, rigtig godt mål af vores angriber der. Det er så vigtigt at se, at han kan score sådan nogle mål også for os. Kommer altså på 1-0, og vi skal igen helt ind i anden halvleg. Nainggolan godt holdt fat i bolden her. Laver den sikre aflevering videre til Martial her, ligger den af til Insigne. Igen, vi tager ikke nogen chancer her, det var en presset kamp, vi skulle have den sikkert hjem. Gør det til 2-0 her, og vores modstander, ja, han ragequitter simpelthen igen. 3 ragequits i streg, og nu er vi altså op på, ja, hvad er det så? Vi var på, vi er vel på 9-3, ja. 9-3 er vi på her. Igen, virkelig, virkelig stærkt her. Og så taber vi så 3 kampe i streg, og går 9-6.
Så det var fedt. Og her sidder jeg og faktisk er virkelig frustreret, fordi som sagt, vi er gået 9-3. Virkelig god rekord. Og vi er, ja, ved at være halvvejs igennem kampene. Og så sker der det klassiske, men når man først taber en kamp, så går det galt, og vi taber altså 3 kampe i streg. Vi går 9-6, og en anden grund til, at det også var virkelig frustrerende for mig, det var fordi, at i sidste weekend, der hvor jeg ikke lavede recap, der var min rekord efter de første 15 kampe også 9-6. Og det var bare irriterende, fordi jeg føler virkelig, at den her weekend spillede jeg meget, meget, meget bedre. Altså, jeg sad fuldstændig på alle kampe næsten. Igen, vi så det, jeg fik 3 rage quits i streg også oven i købet, så det var bare frustrerende, at jeg følte, at selvom mit spil havde rykket sig virkelig meget, så var det stadig den samme rekord, jeg sad med. Det, der dog sker, det er, at vi så kan se her, vi vinder lige pludselig 3 kampe i streg igen. Nu er jeg så lige pludselig på 12-6, og igen så var jeg sådan lidt, okay fedt, nu kører det igen. Det virkede altså, kommer på 12-6 her, og vi skal altså møde det her hold her i den næste kamp nu, som så er vores 19. kamp. Virkelig, virkelig et stærkt hold, vi møder, farligt hold, vi møder, og så vi kan altså også se, grund til, at jeg tager den her kamp med, det er fordi, det er nok den vildeste kamp, jeg spillede hele weekenden. Prøv at se her, efter 6 minutter, kun 7 minutter spillede næsten, gør jeg også meget, at den bliver til 1-0. Det er altså også der prøver at presse på her igen, men Hans Robertson flækker vores Martial, han får selvfølgelig et rødt kort for det, og der troede jeg, okay, fint nok, så kan det være, at jeg kan komme lidt ind i kampen igen. Men den her idé havde min modstander ikke helt. Vi kan så se, at han lever med Mane her, spiller Aspas helt fri og sindssygt god afslutning, gør det til 2-0. Frustrerende at komme bagud her, når jeg føler, at ja, han har et rødt kort, og vi burde faktisk lægge et højere pres på ham, end vi egentlig gør. Vi skal altså helt ind til næsten slutningen på første halvleg, før vi vælger at blive farlige igen. Det er Insigne, der spiller Martinez fri her, og selvfølgelig skal han sparke den der ind. Kommer på 2-1 her lige pludselig. Og så var vi igen med i kampen, også et vigtigt tidspunkt, det kommer på lige inden første halvleg er slut. Og men sandt, om vi ikke kan fortsætte det vi har kørende fra første halvleg af, det er altså, at Lautaro Martinez spiller Insigne helt fri. Jeg ved godt, jeg burde have sweatet den der. Jeg ser ham faktisk overhovedet ikke. Det er først efter, jeg sidder og redigerer videoen, jeg sidder og tænker, oh fuck, det var faktisk ret farligt, jeg vælger at skyde der. Men Insigne gør det simpelthen til 2-2. Vi har fuld momentum her lige pludselig. Og med et kvarter tilbage, så kører vi altså igen Insigne her. En lille 1-2, han laver med Martinez der. Kommer fuldstændig fri. Og my man, Martinez, han gør det til 3-2 her. Kommer vi foran. Fuldstændig sindssygt bagud 2-0, men måske han har rødt kort og alt muligt. Men vi kommer altså på 3-2 her. Meget farligt lige her sidst på kampen, og derfor føler jeg altså også, at vi skal op og have lukket kampen. Og det gør vi altså også her. Insigne med assist den her gang til Lautaro Martinez. Sparker den ind til 4-2, og igen er vi altså ude i et rage quit, hvor det er min modstander, der går ud af kampen. Så vi kommer på 13-6. Desværre så taber vi igen en steam her. Først på straffespark, så taber vi igen. Og igen, lige efter hinanden. Her kan jeg tydeligt mærke, at jeg er rigtig, rigtig tiltet. Fordi mit mål var sådan set bare, at jeg vil gerne have en, i hvert fald mindst en guld 3. Som sagt, vi var 13-6. Virkelig fornuftig rekord. Og så taber vi kampen om at komme på 14-6 på straffesparkskonkurrence simpelthen til sidst. Virkelig frustrerende. Det jeg så gør, det er, at ja, jeg fucker fuldstændig op. Jeg tager 2 kampe lige bagefter, og jeg taber dem begge 2. Så var vores rekord hedder pludselig 13-9. Men jeg var altså fast besluttet på, at jeg skulle have den 14 den 14 sejre i hus. Vi går ind i den næste kamp. Han møder et fornuftigt nok hold, men jeg vil dog sige, at vores hold lige på det punkt er væsentligt bedre. Det skal vi altså ud og vise her. En halv time spillede Martial, lægger bolden i dybden til Lautaro Martinez, og lige så lækker er hans afslutning. Gør det til 1-0 her, og så var der altså pres på fra min side af nu, fordi jeg skulle køre den her hjem, og vi kan se faktisk, altså jeg har bare kørt den sikkert ved helt ind til 86 minutter her, hvor jeg har altid sørget for at bare tage den sikre aflevering, bare køre den rundt så meget jeg kan, ikke nogen chance eller noget som helst, og her er det altså Martial, der lukker den til 2-0 her til aller sidst, og vi vinder altså også kampen 2-0, hvilket betyder, at vi simpelthen går 14-9. Vi får de 14 sejre, så fedt. Og her der føler jeg virkelig, at jeg har nået mit mål. Jeg er på 14-9 her, og jeg taber så jeg taber så 2 kampe efter, og jeg går ind i den næste kamp her. Vi er på 14-11 nu, og jeg taber så også den her. Jeg føler virkelig, her var der bare 8 på 8 på 8. Jeg aner ikke, hvordan min modstander konstant bliver med at få bolden komme igennem her. Ligger den ind til, Guardiola, og ja, så scorer han så til 2-1 her, min modstander. Det var bare lige en kamp, jeg hoppede midt ind i her. Jeg tog den bare lige med, fordi det her det er den sidste kamp, jeg spiller i hele weekend-ligaen. Og det, der faktisk sker, det er, at jeg kom til at ødelægge min controller. Min controller blev simpelthen smadret her. Så jeg kunne ikke gøre noget. Så jeg blev nødt til literally at slukke min PlayStation for at komme videre. Eller det vil sige, ja, for bare at komme ud af kampen.
kommer altså igen, min modstander kommer på tort her med Mbappé. Og det betyder altså, at jeg går 14-12 officielt rekord i den her weekendliga. Gået fra 13-6 til 13-9, så kommer jeg altså på den her 14-9. Og skal jeg være helt ærlig, efter jeg kom på 14-9, der overvejede virkelig, om jeg skulle stoppe. Og det burde jeg også bare have gjort, fordi 14-9 var en fin rekord i sig selv. Og jeg kunne godt mærke, på det tidspunkt har jeg faktisk mistet sådan lidt motivationen, fordi jeg havde opnået det, jeg sådan egentlig bare følte var mit mål som minimum. At jeg så vælger at tage de her tre kampe bagefter, det var egentlig bare fordi, jeg ville se, hvor langt jeg så kunne nå. Og da jeg så kommer på 14-12, taber tre kampe i streg, og ja, min controller simpelthen går i stykker til sidst, så bliver jeg lidt enig med mig selv om, at okay, jeg tror bare, vi holder den her. Så ja, 14-12 går jeg altså her igen. Det kan godt være, at det ikke er mit som sådan højeste virkelig resultat, mit højeste, jeg har gået, det er 15-15, men niveauet, jeg spiller her, er så langt bedre, end det jeg nogensinde har været før. Jeg er virkelig uheldig med mange kampe, jeg er selvfølgelig også heldig med nogle kampe, men jeg føler virkelig generelt, jeg har spillet en utrolig god weekendliga. Så rewardsen, den får I selvfølgelig at se på kanalen, som sagt, i morgen, guldtræ rewards, det er ikke det bedste, men hey, det er noget, og det kan være, man får noget godt. Så ja, det var altså min recap-video her, lad mig endelig høre, hvad I synes om det. Det her med, at jeg godt mærke, at det bliver lidt forvirrende for mig selv nogle gange, det der med, at jeg skulle sidde og kommentere, og så kom der nogle billeder ind fra mine resultater og sådan noget der. Jeg ved ikke helt, hvad I synes om det. Grunden til, at jeg godt kan lide, at jeg enten viser kampen, eller viser resultatet og sidder og kommenterer over det, det er, at jeg føler, at jeg kan fortælle min historie, jeg føler, at jeg kan fortælle jer, hvordan det er gået mig i weekendligaen, fordi jeg ved sådan nogen som Matt og JK, jeg ved ikke helt, hvordan Opinji gør faktisk. Jeg ved, at Matt og JK, de sidder egentlig bare og svarer på spørgsmål, imens de viser highlights fra kampene, og det er fair nok, hvis det er det, de er til, men jeg synes personligt, at det er lidt kedeligt. Jeg vil gerne rent faktisk vise og fortælle min historie omkring weekendligaen, så lad mig høre, hvad I synes om det. Er I enige i det? Synes I, det er cool nok at se? Eller vil I gerne måske have noget spørgsmål over, altså hvor jeg sidder og besvarer nogle spørgsmål, basically, som I kan sidde og stille til næste episode osv. Og så eventuelt også, hvis det er, jeg skal fortsætte med det her, hvor jeg rent faktisk sidder og kommenterer kampene direkte, og jeg sidder og egentlig forklarer alle mine resultater, synes I så, at det fungerer godt det her med, at jeg så bare de kampe, hvor jeg ikke viser highlights fra, der viser jeg bare billederne. Igen, jeg vil bare have jeres input, fordi jeg er ikke vant til at lave Food Champions Recap video, men jeg synes faktisk, det er meget sjovt at lave. Jeg synes, det er fint at fortælle jer, hvordan det er gået. Jeg nyder det faktisk virkelig meget, og jeg ved, at I nok også er interesserede i at høre, hvordan det er gået mig i weekendligaen. Så igen, jeg tager så meget gerne imod al kritik, I har omkring det her. Lad mig endelig høre, hvad I synes om det. Men for nu, så er der altså ikke mere at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen. Jeg håber virkelig, I har nydt videoen. Hvis I har, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, se os mere. Og vi ses.